den à? Hej. Hej. Nye tider. Ja, tak. Vi får ned til bageren efter skole. Så kan vi få den her for 3 kroner. Ja, det er dag. Fantastisk. Det er den der oppe bagved. Så nøglerne ligger jo nede i her. Du må bruge den, Lara. Nå, hvor fint. Hej. Ja. Jeg taler jo næsten ikke tegnsprog længere. Ja.
Lidt. Oh, what a good girl. Hvad er det, han laver? Han trækker ud. Nej, jeg ved ikke. Han har jo det er ret fedt at se, hvordan han virkelig bare... Vi kører brintfarver. Jeg ved ikke, hvor meget maling man skal bruge. Det er ikke sådan rigtig noget. Det er mest vores hænder. Så jeg laver sådan lidt sådan små svampe. Det er lidt så sødt. Også mig. Det er også også. Hænder. Ja, okay. Seriøst? Hvis der er hvid maling, så tager det over. Eller der er i hvert fald nogle lysfarver. Ja, så kan du smide det vildt pænt af det lykke. Det er så flot. Hvis det var, at jeg skulle have... Hvis jeg skulle... Det synes jeg også.
siger til. Jo, tak. Ej, hvor er den på. Det synes du nok er lækkert. De er så fine. De er super søde. Det er så fedt. Hej. Er det håndlavet, det her? Broderi. Cadê o psicólogo? Cadê o antropólogo? Cadê o homem da pesquisa com a estatística pra explicar essa carência mística? A mãe não te deu colo. Qual foi o trauma de infância?
fedt det der. Men det her det er også værste. Er det? Nej, det tror jeg altså ikke, det er. Jeg ved ikke, jeg har altid godt kunne. Pas Jeg på ved den, faktisk ikke helt, hvad det er. Elfenben. Den er med til hende. Nej, jeg er totalt sikker på det. Jeg har jo forleden sat jeg. Det er nok en cheesy. Tror jeg, det er bare en lille bit. Det er altså også en fed steamer.
Okay. Det er jo helt man til vores side, end jeg har. Jamen, jeg har ikke en. Mhm. Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona.
reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know.